hej med jer. Nu skal I høre noget mystisk. Jeg har jo snakket med næsten alle børn i Danmark. Jeg har fundet ud af, at de er rigtig gode til tal, de vist er endnu bedre til bogstaver. Jeg har fundet ud af, hvad der gør dem sure, og hvad der gør dem glade. Og jeg troede faktisk, at jeg var færdig med den slags. Men så snakkede jeg med Sofus, og Sofus fortalte mig,